Hej sammen, og velkommen til. Gustav, transfervinduet er lige åbent. Transfervinduet er lige åbnet, og ja, derfor der går vi lige igennem hele truppen. Yes. For at sige, hvad skal ud, hvad skal blive, hvad skal der ske med hvad, og hvad vil vi umiddelbart gerne have ind? Det er det. Det er noget, vi gør, sådan, så Jes Torp han lige kan kigge med, og så ved han, hvad han skal gøre. Og PC er også, han sidder derhjemme. Ja, og derfor så må vi hjælpe lidt til. Præcis. Apropos PC, altså det bliver spændende at se, om man overhovedet gør noget. Altså det virker som om AGF er rimelig stadig på, at han skal ingen steder før efter transfervinduet. Ja, det er det, men ja. Hvad tror du, det sker? Med PC? Efter hvornår vi får ham? Jeg tror vi først, vi får ham, når GF de kan. Jeg tænker 1. februar, når vinduet er lukket, så gider de ikke betale mere løn til ham, så kan han gå op PC. Ja. Nå, vi kan i hvert fald håbe, at han har en direkte forbindelse til... Om det virker til, at han allerede har hjulpet os lidt med at få noget assistenttræner ind og sådan. Jo, det er rigtigt, det er rigtigt, så. Men ja, må han det? Nej, men... Nå, skal du med det? Nå, lad os tage den for en indad. Vi starter simpelthen med hele truppen, vi tager dem... Slavisk, med dem, som har kontraktudløb først. Ja. Det er dem, det første, vi tager, ikke? Ja. Godt nok. Ja. Stefan Andersen? Ja, han har kontraktudløb i sommer. Ja. Der har han sådan et halvt år endnu, altså vi forlængede med ham der, gav ham et år mere på kontrakten. Manden er 200 år gammel, og han bliver jo kontrakten ud, ikke? Jo, selvfølgelig, der er ingen, der henter ham. Så er spørgsmålet, hvad han skal efter, vi kommer heller ikke til at forlænge med ham. Nej, det tænker jeg heller ikke, altså virkelig til burde vi heller ikke have gjort det. Nej, men altså... Det var fint om, at man lod ham træne med og sådan, ikke? Men han er ikke blevet brugt, altså... Det var lidt det samme, vi gjorde med Kim Christensen et eller andet sted. Ja, men han er jo stadigvæk, han er jo målmandstræner. Ja, det er rigtigt, men jeg tænker ikke, at de hyrer en til målmandstræner. Nej, det tænker jeg heller ikke. Det vil være lige op til 7. Godt nok. Ja. Så er der Mathias Sanka, han står på, fordi at hans lejekontrakt løber ud til sommeren. Jo, det er lidt spændende. Meget, meget spændende. Han udelukkede jo ikke at blive. Nej, han virkede åben for det. Jeg kunne... Rigtig godt tænke mig at være lidt ind i hovedet på Sanka i forhold til det med, at han nogen lige er skift til, så bliver Ståle fyret. Ja. Hvad det er, man tænker, at han har ligesom prøvet at komme hjem og blive reddet lidt af Ståle før, ikke? Jo. På vej hjem igen. Ja, det er det. Altså, men... Ja. Umiddelbart tror jeg, at han får en kontrakt og bliver. Ja. Det tror jeg. Det kunne godt være, men må det ikke også, at han lige skulle markse ud på at tjene nogle penge? Sådan. Jeg ved det sgu ikke, men i hvert fald så... Så er det jo klart, at han er velkommen. Jo, selvfølgelig. Ja, det er det. Det bliver spændende at følge. Den er svær at forudse, ikke? Ja. Så er der Ragnar Sigurdsson. Mm. Kontrakten løb til sommer også. Ja. Altså, jeg tænker ikke, han får en ny kontrakt. Nej, ikke umiddelbart. Han fik den jo forlænget her sidst. Ja. Jeg tænker, at det er også bare for at have lidt sikkerhed, at man har en, der godt kan lide at være der, i stedet for, at man skal ud og hente et eller andet. Præcis. Ja, det er det. Men altså, jeg tænker over, at i forhold til Torps plan, der er han overflødig. Ja. Og i forhold til mængden af centerbacks, vi har, klart. Så er han overflødig. Også fordi, nu har vi jo lige forlænget en masse unge, hvor vi også har U19-anføreren Valdemar Lund, der også spiller centerback, hvor det umiddelbart lyder som om, at han skal op i truppen til sommer. Så umiddelbart tror jeg, at der bliver sat sig lidt mere på unge, i forhold til den her lidt mere rutinerede art, præcis. Som Ståle har været kendt for. Ja, enig. Yes, så er der Nikolaj Thomsen. Ud. Ja, han skal ud, ikke? Ja. Det er på tide. Man kan sige, at han er skadefri nu. Det er det tidspunkt endnu. Ja. Altså, må han ikke, at OB er klar til at nappe ham ind, hvis det skulle være? Jo, det er det. Og må han ikke også, at det er et meget godt sted for Thomsen at fortsætte? Man kan sige, at det blev aldrig helt den store forløsning, vi havde håbet på. Det har været fin breddespiller. Jo, det er det. Men han skal have noget spilletid, ikke? Der skal jo sgu nok ske det, der plejer, at han kommer til OB, og så bliver han pissegod igen, ikke? Men... Og ved du hvad, det er fint nok. Ja. Det bedste til ham, det er jo ikke, han er jo ikke et ondt menneske, han har bare været elendig. Ja, altså... Det blev i hvert fald aldrig den succes, som I har. Desværre. Det er skader. Så er der nummer 30, Alexander Hjelmhoff. Alexander Hjelmhoff. Yes. Ja. Må ikke bare, der også bliver forlænget med ham? Det tænker jeg da. Det er ikke meget, vi har jo ikke rigtig set andet til ham end kamp mod Abarta, hvor han lige kommer ind og får været 20 minutter til sidst eller andet, hvor han jo faktisk gør det godt. Jeg ved ikke, om du kan huske det, men jo. Der er også et spark på, hvad det overligger. Mm. Jeg tænker også, han bliver. Han har kontraktudløb til sommer også.
Ja. Og må ikke, at han får en ny kontrakt? Jo, altså når man bliver rykket op på førsteholdet, som så ung, som han er, så går jeg da ud fra, at det er for at blive, og ikke bare for at komme. Det håber jeg i hvert fald selv, at han gør. Så har vi Andreas Bjelland. Han har kontrakt halvandet år endnu. Ja. Til sommeren 22. Jamen det er jo svært, fordi han spiller jo ikke, og jeg tror også, det begrænser, hvor meget han kommer til at spille. Og problemet er jo et eller andet sted, at han sidder med sådan en god kontrakt, og der er ikke nogen, der gider have ham. Nej. Så hvorfor skal han smutte? Altså, han kan få ikke bedre tilbud end han har præcis. På løn og nej, videre. Præcis, I øvrigt så virker det også, som om det er fint for ham at være med familien i København. Ikke? Så må det ikke, han bliver hængende. Og det er jo en lønpost til Moriade. Altså han fik en rigtig lang kontrakt. Vi fik ham til gengæld frit og kvidt, ja, altså han det. Var jo kontraktfri. Ja. Så på den måde så har han jo ikke været dyr at købe, men han har været dyr i løn. Altså han ligger næsthøjst af alle, lige under Carlos Seca. Men det er jo rigtigt, at han ikke får så meget spilletid på banen, men jeg tror også, at han er faktisk en vigtig type for et omklædningsrum. Ja. Umiddelbart. Han virker til at være meget vigtig i det omgangsrum. Lidt af Lars Jakobsen, hvad han var. Ja, måske. Men er han også det, hvis han er utilfreds og ikke får nok spilletid og sådan noget? Ja, det er jo lige det. Ja. Nå. Det har de nok styr på. Må ikke. Pierre Bengtsson. Ja. En spiller, der ikke er, hvad han har været. Nej, det må man sige. Altså egentlig har han jo haft nogle gode sådan kampe og... Det svinger sgu lidt, ikke? Men det er klart, at vi er så godt besat på den position, at der er langt for ham, ikke? Jo. Han har kontrakt halvandet år endnu også. Ja. Fik en rigtig lang kontrakt, da han kom tilbage. Jeg ved ikke, hvad han får i løn, men... Nej, men ikke han får en fin slat, umiddelbart. Jo, altså jeg ved ikke, om der kunne være nogle klubber, der kunne være interesseret i ham. Nordsjælland? Ja, måske. Altså, de har jo lige fået solgt en af deres lidt mere altså, rutinerede spillere, og det siger en del. Det. Så jo, måske han godt kunne tage til Nordsjælland. Altså, jeg vil sige, hvis man kan lægge ham i en kategori, der hedder, hvis muligt, sig selv. Altså, jeg vil ikke have noget imod det. Men må det ikke være en lejekontrakt, altså for at dække nogle af lønomkostningerne? Ikke? Det kunne være fint. Ja, det tænker jeg. Det er noget, den tror. Ja. Yes, så videre til Oviedo. Ja, det er jo lidt samme situation. Jo, men Oviedo har altså lidt fået en, hvad skal man sige, han har egentlig fået en meget god start her under Jeps Torp. Ja, jo, altså. Det er selvfølgelig, at han har fået spilletid. Altså, ja, og han har gjort det fint. Han har gjort det udmærket. Jeg vil stadig sige, at hvis jeg sad og købte spiller i FCK, så ville jeg stadig holde øje med venstre bak. Spiller, fordi det er jo også en spiller, der er oppe i alderen, og som ikke kommer til at holde evigt. Ja, han har kontrakt til sommeren næste år, 22. Ja. Altså, jeg tror, han bliver. Ja, det tror jeg også. Og så er han en bredde spiller. Ja. Jeg tror hellere, at Torben vil sætte på ham end på Bengtsson. Det vil jeg også. Ja, okay. Så har vi en udlånsspiller her, Michael Lyftner, som vi har stadig har på kontrakt. Det er længe siden, vi har set noget til ham. Ja, og Michael Lyftner, han var jo decideret elendig, og det er også derfor, han altså, jo heller ikke spiller her nu. Han spiller i Nicosia på Kypern og er lige blevet rimelig god af en eller anden grund. Ja, det. Ja, præcis. Og det er lidt underligt, fordi de klarer det ret godt, og han får scoret kasser og så alt muligt. Så man sidder jo lidt og tænker, okay, er det noget, han ville kunne her? Men det er jo lige det. Ja, det er svært at sige om Monique, at han er glad for at være der, hvor han er. Altså, jo, spørgsmålet er, om der er på en eller anden måde er et eller andet i hans kontrakt, som siger, at de kan få ham. Ja, han er vel udlånt til sommer, ikke? Jo. Så har vi et år ekstra. Ja. Så det er nok ikke mange baser, vi smider ham. Nej, det er det. Men ja, lad os da se, hvad der sker. Ja. Det er altså et eller andet sted, det er også... Altså, de der spillere, der bliver lejet ud, på en eller anden måde har jeg lyst til at se, hvad de kan. Fordi det er altså ikke mange spillere, vi leger ud, som kommer tilbage, og som bliver en fast del af holdet. Nej, det er jo ret i. Men, altså hverken Baskin blev det. Nej. Carlo Holte død efter det der i Esbjerg, hvor han gjorde en skide godt. Det blev heller aldrig til noget. Tutu gjorde, ikke? Tutu gjorde det. Ja, det er rigtigt. Ja. Jo, men der er jo selvfølgelig, der er gode historier blandt, og der er også en masse dårlige historier. Ja. Men, altså det er bare, det er fordi, han gør det altså ret stabilt, og det er ja, det kan også være, at det er bare mig, der sidder og håber på det, fordi han var så ringe. Altså. Jo, men altså, igen, vi har så mange spillere på den position, ikke? Ja. Og især, hvis vi beholder Sanka. Ja, det er det. Ja. Ja, så satser man ikke på Lyftner. Nej. Jeg tror ikke, vi kommer til at se med FCK igen. Nok ikke. Det tror jeg ikke. Så har vi Victor Fischer. Ja.
Har jeg også kontaktudløb her, sommeren 22. Ja. Fik jo 4,5 år, da han kommer til, ikke? Og startede rigtig godt ud. Starter, altså er brandvarm til at starte med, og folk siger også, at han er Superligaen på lund tid, ikke? Fordi han var alt for god, ikke? Ja. Så har han virkelig været præget af skader. Ja, præcis. Og bare slet ikke, altså, bare ikke gjort det godt nok. Han har jo ikke scoret i Superligaen i et år. Altså. Nej, det er det. Men jeg har noget for ham. Ja. Det har jeg bare, og jeg kan godt lide ham. Altså, jeg synes, han er en hele hans attitude er fed. Han er, 100%. Altså, og hvis han rammer det der topniveau, altså, så er han bare vildt god. Jeg synes, det vil være mega ærgerligt at skulle sælge ham. Præcis. Det er også sådan lidt, jeg har det. Fordi altså, jeg kan mærke på mig selv, når jeg sidder og ser ham, og altså, de fejl og de afslutninger, der ikke går i mål og sådan noget. Jeg sidder og bliver så træt, fordi at vi har set, hvor god han er. Ja. Og det er bare, man tænker, hvor er det blevet af, ikke? Mm-hmm. Så det er sådan en spiller, hvor man bare sidder hver gang, at han er på banen, at man bare sidder og håber, at det her det er kampen, hvor han får det vendt, ikke? Jo. Fordi vi ved, hvad han kan. Så umiddelbart vil jeg sige, at vi hurtigst muligt skal få nogle flere år i ham, altså en længere kontrakt. Seriøst, mand. Altså det vil være, det vil jeg også sige. Altså jeg tror, der er mange derude, der håber, at han er fortid snart, men jeg synes, man skulle sætte på ham. Der er så meget potentiale i ham, hvis man kan ramme det igen. Så kan vi slet ikke komme i nærheden af sådan en spiller der. Ja. Alene da der gik rygter om, at han var på vej til FCK, jeg tænkte, det er løgn, det passer præcis. Ikke. Nej. Det har vi ikke en chance for. Så. Det var et kæmpe talent i Ajax. Kæmpe stort, det er det. Og så kan man også sige, at måske at en type som Thor passer bedre til ham, umiddelbart end Ståle, hvor Fischer ikke behøver at løbe med tilbage hele tiden. Det var også så meget med de sidste, altså, især de sidste par kampe, og godt nok frustreret. Ja. Altså, når Ståle råber i landet, hvor han svarer igen, fordi han siger, hvad fanden vil han fortælle? Ja, ja, ja. Ja. Så jeg tror godt, det kan blive til noget, måske. Jeg håber det. Ja. Det gør jeg. Så har vi Sten Michael Grydebust. Ja. Ja. Jeg synes, han er blevet lidt for stor en syndebuk. Jeg er med på, at det var en sløj omgang mod Røde Stjerne. Ja. Det var det. Men altså, ja, han har jo heller ikke rigtig fået så mange chancer. Det har han ikke. Nej, det er det. Altså, der kom jo, altså, grunden til, at han ikke spiller, det er jo fordi, at der bare kom en ind, der bare gjorde det så meget bedre. Ja. Og har gjort det kontinuerligt. Altså, det... Ja, Kalle, han er klasse, ikke? Ja, han er klasse. Også selvom, at han ikke kan finde ud af at kaste sig til højre i målet. Ja, præcis. Men altså, man kan sige, at Grydebust kan næppe være tilfreds med den situation. Ja. Og det skal han heller ikke være. Nej, han har kontrakt 2 år endnu. Ja. Indtil 1. januar 2023. Ikke? Jeg vil sige, umiddelbart, så vil jeg sælge ham. Helt sikkert. Altså, det er nu mere for hans egen skyld, fordi han er jo en klassekeeper her som andenvalg. Ja. Men hvis jeg var ham, så ville jeg ikke være tilfreds med situationen, og det skal han heller ikke være. Nej. Så derfor får dog ham til... Ja, han kan jo ikke komme tilbage til OB, for de har en, der gør det. Ja, gør det absurd. Han er også der. Men få ham til Norge eller et eller andet, ikke, at spille. Og han må have et godt navn deroppe. Altså, det er jo det. Ja, altså. Og jeg tror heller ikke, han er tilfreds med det. Han får formentlig en fin løn sammenlignet med OB, men altså, bedst med ham. Det, præcis, og så hente en ung keeper. Det er også som om, at det er sådan lidt, man bliver også lidt ked af det på hans vegne, fordi han er en virker som en fin fyr, og inden han kom til FCK, var sådan rimelig hype på, at vi bare skulle hente ham. Han var Superligaens bedste målmand. Jamen, han var sygt god i OB. Han havde vundet det gyldne bur 2 år i træk eller andet, ikke? Han var, ja, det er det. Yes, og apropos gyldne bur, Kalle Jonsson, han har kontrakt til sommeren 2023. Ja, men det, jeg tænker bare, at det er en, vi nærmest går lidt elegant over, fordi det er jo ikke en, der skal forlænges endnu. Nej. Og det er en, der gør det godt at bare bliver. Han virker altså også glad for at være her. Ja, også fordi at han er jo ikke 25 år og gør det rigtig godt. Altså sådan lidt eller Jotunheim, der gør det rigtig godt, og så bliver solgt, fordi han er jo målmand, så der er jo sikkert fint med over tilbage ham. Men lad ham da bare blive her. Helt sikkert, helt sikkert. Han har også været på en udlændingsophold, hvor det ikke gik, og hvor han strandede på bænken, ikke? Ja, ja. Så må det ikke, han er godt tilfreds med at være klar første valg. Det vil jeg jo, ja. Så har vi Guillermo Varela, som er udlånt pt. Til Dynamo Moskva. Yes. Han har kontrakt også til sommeren 2023. Ja. Og altså, på en eller anden måde virker han jo, hvis man skal tro på Ståle, fortalt, ikke? På vej ud af døren, at han virker i hvert fald utilfreds med at skulle til Rusland. Ja.
men vil gerne væk. Ja. Altså, han virker også som en spiller, der synes, han var lidt for stor til at være i FCK. Ja. Så på en eller anden måde, altså, jeg tror sgu ikke, vi kommer til at se ham tilbage. Næ, altså, også slet ikke, når vi har Ankersen igen. Nej. Hvad kan man sige, han er lidt en spøjs type, ikke? Og jeg tror også, han var en type, der lidt skulle gå ind. Han havde jo det der halvår, hvor han kunne få lov til at, altså hvor Ankersen også spillede der i første periode, til lige at finde sig på plads og lige blive sin skade kvit og sådan noget. Og så tror jeg også, han var så altså stor en spiller, at han skulle gå ind og tage mere ansvar, end han gjorde. Ja. Og det har han bare altså klaret dårligt også. Jeg tror også bare, han er kommet til at tænke, okay, det her det er et sted, jeg skal være et år eller to, og vi vinder sikkert Superligaen og får lov til at spille en Champions League, og så kan jeg smutte tilbage til Premier League eller et eller andet. Ikke? Netop, ja. Men ja. Det er det. Ja. Det var det. Okay, så har vi Nicolai Bollesen. Uha, han har været god. Ja, for satan. For tiden. Jo. Og han har ikke været skadet for tiden. Nej, præcis. Ja. Men det er det, der er historien med ham. Ja. Hvis han er skadesfri, så er han klasse. Ja. Og det, der jo er rigtig interessant med Bøjlesen, det er jo, at han er kommet ind og spillet den her centerback-position. Og det har han gjort rigtig godt. Jeg tror stadig, at han hellere vil spille venstreback. Men jeg tror også, at han tager den centerback, fordi han gør det fremragende. Mm. Ja, han er virkelig god. Ja. Er det galt, mand? Altså, jeg tænker bare, han bliver. Ja, umiddelbart igen. Det har stadig en fin kontrakt i forhold til længde. Så ja, er en af lederne på holdet. Det er det. Og altså, han har kontrakt der til sommeren 23. Ja. Så er der Bartolage, som også har kontrakt ind til sommeren 23. Ja. Og det er også lidt en sørgelig historie med ham, ikke? Fordi han var jo egentlig rigtig god i Nordsjælland. Virkelig god. Og spiller også på kroatisk landshold. Hvilket man stadigvæk gør. Det gør man på et tidspunkt. Ja. Men umiddelbart vil jeg sælge ham. Ja, det er det. Jeg tænker ikke, at han kan det vel næppe være tilfreds med situationen selv. Nej, men jeg tror heller ikke, der er nogen, der er umiddelbart er tilfreds med hans altså præstationer. Fordi han gør det faktisk virkelig, virkelig ringe, når han får lov til at komme ind. Om det så er som højre kant eller højre bak. Fordi det er fejlkast eller hvad? Altså da vi hentede dem, så tænkte jeg, okay, det er godt nok stærkt, at vi kunne hæve ham. Det er lidt det. Jeg ved ikke, om det... Altså han var vant til at spille wingback i Nordsjælland. Jeg ved ikke, om det har et eller andet med det at gøre, at han ikke altså, har den frihed, som han havde før, og så videre. Ja, det ikke. Men, eller om det er FCK's måde at spille på, som også er noget anderledes end i Nordsjælland. Ikke? Men han har i hvert fald bare ikke gjort det særlig godt. Nej, og jeg tænker også, at det var fint, og det var, vi prøvede, men det fungerede ikke. Nej. Må ikke også, han er interesseret i, at han kommer afsted. Ja. Så kommer vi videre til Marios Economo. Ja. Altså, den græske gud. Seriøst, hvad fanden skulle vi hente ham for? Spørg Ståle. Jeg ved det ikke. Jeg aner det seriøst ikke. Og man kan sige, så kommer han til og får nummer 22, og så kommer Ankersen, så får han lige nummer 6. Det viser også bare, hvor irrelevant han er. Fuldstændig. Jamen, så får du lige den nye nummer. Altså, sidste kamp blev han skiftet ind som angriber. Ja, og så, så kommer Sanka også til, ikke? Ja. Og man tænker, ved du hvad, mand, altså... Ja. Må ikke, at... man gerne vil af med ham, men hvis man skal tro på hans tidligere, altså fansene fra hans tidligere klub, så kan det godt gøre, at det bliver svært. Altså, ja. De var i hvert fald glade, da vi købte ham. Og så er det de der historier med, at han har købt ind som sådan en social legekammerat til Carlos Seca. Ja. Altså, det virker helt bizart. Og har også kontrakt ind til sommeren 23, ikke? Jo, altså. Men, ja, og det er sådan lidt mærkeligt, fordi det er jo en spiller, der også har spillet Champions League og for EKT'en. Og egentlig er en fin nok spiller, men det virker bare som en helt forkert spiller til FCK. Men en helt overflødig spiller. Ja. Altså man satte sig engang på ham, han er totalt ude i periferien. Ja. Ja. Nå, det er meget mærkeligt. Yes, så når vi videre til Carlos Seca. Og har også kontrakt til sommeren 23, hvor han på det tidspunkt jo er rimelig gammel, faktisk. Ja, der er han midt 30'erne. Altså, han er jo klasse, og han er vores anfører, og han er vores nummer 10, og super vigtig. Ja. Det er bare, altså, han er virkelig god, men det er også bare som om, han er ikke lige så god, som han har været. Nej. Det er som om han stille og roligt falder lidt af på, han har stadig sin vanvittige tilbageløb og tackling og sådan noget. Men det er bare, der er mange fejl og afleveringer, og der er sgu meget. Mm.
det eneste, jeg, altså, umiddelbart synes jeg, han skal blive, men det, altså, det eneste, jeg ser som et problem, hvis han skulle væk, det var, hvem vi lige skulle hente af samme kaliber tilbage. Ja. Fordi det ville også være dyrt. Altså. Ja, altså, jeg tror jeg ikke, at han smutter nu i det vindue nej, her. Nej, nej, til sommer kunne det godt ske. Det kunne godt ske til sommer. Ja. Også fordi det er, nu har han alligevel vel været her i nogle år, og det er ved at skulle være, hvis det er, han skal på et sidste form for eventyr, hvor han skal ud og spille for et stort hold og, ja, og så videre. Ikke? Ja. Så jeg kunne sagtens se ham tage til en fin liga og spille for en fin klub, ja, her til sidst. Ja. I hans karriere. Præcis. Ja. Monique. Ja. Så har vi Ahmed Dagim, som er udlånt. Til HamKam i Norge. Ja, og har også kontakt til sommeren 23. Ja. Meget lovende unge mand, altså har fået et par enkelte kampe. Jo, han kom jo basically op sammen med Mo. Ja, ja. Og så er det så gået to vidt forskellige veje for de to. Ja. Han er jo bare den her kreative kant, hurtig, som mangler en masse erfaring og ja, altså bare prøve det der med at score en masse mål og bare gøre det godt, ikke? Jo. Fordi han er jo typen, der skal være en stjerne. Altså ligesom Mo. Ja, netop. Altså det... Ja, jeg håber meget på, at han kommer tilbage og får chancen. Altså. Jamen det er også lidt fordi, man... Det er jo ikke fordi, man får så mange opdateringer på, hvordan han gør det. Nej. Men altså, nu jeg tænker, at vi begge to følger ham på Instagram og sådan noget. Og altså, han ligger derop, og han scorer mål, og han gør det fint og sådan noget, ikke? Men det er også bare på et hold, der er så meget dårligere end FCK, ikke? Jo. Så han er sikkert blevet sendt derop for at skulle få en masse selvtillid, og så komme hjem og så forhåbentlig tage den selvtillid med sig. Spørgsmålet er bare, altså, hvordan gør han det, når han kommer tilbage? Det er præcis. Spændende. Jeg glæder mig til at se. Han virker som en klassefyr. Altså, det, ja, umiddelbart, ja. Så jeg går aldrig godt til mig at se det ske, men ja, det er stadig slut, sikkert. Mm. Så har vi Kamil Wilczek. Number 9. Yes. Yeah. Som også har kontrakt 2,5 år endnu. Okay, og det er også lang tid, ikke? Også for en spiller i hans alder. Mm-hmm. Men ja, ja. Det er sådan døj med nogle rygproblemer og noget, ikke? Ja, præcis. Gør det fremragende i starten af sæsonen, ja, og falder af på den, ikke? Er jo altså usynlig, stort set, i alle kampe. Men det ved vi jo, Wilczek, ja. Altså, jo, men problemet er, at han er usynlig og ikke scorer mål. Præcis, fordi ja, vi ved jo, at han er usynlig, ja, og han er ikke en del af spillet overhovedet. Men så scorer han lige to dåser. Ja, ja, præcis. Altså, det var sådan, det er. Sådan var det også i Brøndby, altså, ja, hvor han bare står, ja, det helt rigtige sted og lige taber den ind. Mm. Pissiterende, når det er dem, der gør det, men ja, det er meget belejligt, når det er en selv. Mm. Men det kræver lige, at han gør det. Jo, og det var det, han var så god til i starten, men nu er det lidt som om, at... Altså, det kan sagtens komme tilbage. Og det er det, og jeg tror, det er måske også noget, der kommer, når holdet får lidt mere succes forhåbentlig. Mm. Og så skal de mål nok komme. Ja. Det tror jeg sgu på, fordi, altså, seriøst, den næste, ikke? Den løber ingen vej. Den er sandt for mål. Præcis. For fanden. Ja, det er det. Yes, ja. Så har vi... Michael Santos. Michael Santos, ja, han er udlånt. Yes. Til, hvad er det, Leganes eller sådan noget? Ja, lige præcis. Altså, jeg tænker, long story short, han er færdig. Ja, og det var også sådan lidt, et køb, der var sådan en panikkøb, ikke? Jo, altså en spiller, som vi har scoutet på før, og som vi var ja. Meget forberedt på, ja. hvad vi ligesom ville få ind. Men jo, som jo blev hastet ind, fordi vi var døde. Ja, fordi han døjer og vinden blev skadet. Præcis. Lige unge hinanden. Så kom han ind. Og han har jo scoret mål. Altså, han har jo lavet lidt kasser. Ja, det er og det. Har spillet... Altså, han har jo gjort det fint, men jo heller ikke så mere end det. Nej. Så fint. Han vil ikke få spilletid i den her sæson. Så er det fint, at han bliver lejet. De kan købe ham, hvis de vil. Der er en købsklausul på ham. Ja. Så lad os da bare håbe, at... Altså, jeg vil næsten hellere have, at han gør det godt dernede. Mm. Og så, at de køber ham forholdsvis billigt sikkert, end at det er, at han... gør det godt i Spanien og kommer hjem, og vi regner med, at han gør det godt, og så er han bare tilbage i Danmark, ikke? Jeg synes, der er en del af de her historier, hvor hun spiller ind, og så efter ret kort tid, så går det ikke, eller bliver købt ind i panik, eller whatever. Men er det ikke også bare lidt historien om Ståle? Jo. Hvor der bliver hentet mange lidt sære spillere ind, men så bliver der også bare hentet de der helt store spillere ind. Mm. Jo, det er nok rigtigt. Ja. Men det er bare, at der er mange, der bliver udlånt igen, ikke? Ja, altså, det kan se mange af dem. Ja, det er rigtigt. Ja, no. Ja. Det er lidt ærgerligt, for det koster penge jo. Ja, det er det. Den slags. Vi så da, som er meget teacher, en løsner før, og så videre. Ikke? Det er det. Ja, det er lidt mærkeligt. Okay. Darami,
har kontrakt til altså udgangen af 2023. Ja, lad os give ham et år, og så kan det være, at vi lige kan forlænge lidt mere. Eller. Jo, han bliver i hvert fald. Han bliver ikke så lidt. Nej, det gør altså, han ikke. Det har han heller ikke været god nok til. Altså, han er udmærket. Det er slet ikke det. Han skal nok blive rigtig god forhåbentlig. Han har kæmpe potentiale. Men jeg synes slet ikke, vi har set nok fra ham til, at han skulle sælges til sommer. Nej, altså, men det er også som om, at han fungerer bedre under to år. Altså, 100%. Det har jeg meget tiltro til, det fungerer bedre end under stål. Sådan tror jeg, sådan har jeg det et eller andet sted med mange af spillerne. Ikke? Ja, præcis. Ja. I hvert fald de mere kreative spillere. Mm. Så er der Rasmus Højlund. Mm. Spændende fyr. Meget spændende fyr, ja. Har også kontrakt til udgangen af 23. Ja. Tror ikke, der er så meget tvivl om, han bliver. Nej, og jeg virker udenbart også som en, der bliver sat en del på. Mm. Altså, jeg synes ikke, han har gjort det særlig godt, de kampe, han har fået. Nej, det har han sgu ikke. Det, han, altså, jeg kan klart se, at der er noget der, ikke? Men han har gjort det dårligt. Ja. Og har også haft skulle score nogle mål og sådan noget. Men, men igen, det er ikke noget, jeg ligger så meget i, fordi det skal nok komme. Og du ved, når det typisk angriber, når du bliver scoret et, så skal det næste nok også komme. Ikke? Det er det. Det er det. Altså, det er også, hvad kan man forvente ham nu, ikke? Ja, ja. 17 år gammel. Det er det. Sund. Jo, det er vanvittigt. Jeg er 17. Prøv at se, hvad jeg laver. Hvad har jeg opnået? Jeg sidder bare det sådan. Ja, godt lov. Lonely love. Godt lov. Så er der Ankersen, der har kontrakt til sommeren 24. Ja. Altså, han virker som mand, der går på pension her. Gør han ikke det? Jo. Altså, det virker som om, at det går sgu fint herhjemme. Altså, yeah. Altså, det er sjovt, fordi han gør sig jo selv til lidt mere en klublegende, end han rent faktisk er. Ja, ja, præcis. Han er jo sådan lidt, jeg er den nye William Kvist, ikke? Og hvor er mit andet fodbold? Ja. Det er fint. Han er jo igen også en god fyr for omklædningsrummet. Altså, er der galt, han blev talt op, da han kom tilbage her? Og ja. Er der sindssygt, der var ikke grænser for, hvor stort et klub det var? Nej, og han scorer i sin første kamp der mod, hvad er det, Sønderjysk eller sådan noget, ikke? Ja, præcis. Altså, ja, men, så var der også en Europa-kvalkamp. Men der var altså også en lang periode inden besoldt, hvor han overhovedet ikke præsterede. Men altså, så kommer det igen jo. Ikke? Det er det. Han er en maskine, og der er ingen tvivl om, at han har sin berettelse på det hold der. Perfekt. Og han er god, ikke? Men han bliver i hvert fald. Ja. Victor Nelson har også kontakt til sommeren 24. Og der er et eller andet der er lidt spøjst, ikke? Fordi Bøjlesen har jo kylet ham ud af banen. Altså, han havde jo det der corona-show der, som gjorde, at Bøjlesen skulle spille den position. Og så gør han det rigtig godt, og så kommer Nelson tilbage og får ikke lov til at spille. Nå, det er mærkeligt. Også, altså, han var en af vores bedste overhovedet sidste sæson. Ja, og en af dem i Europa, der spiller allerflest kampe. Jamen præcis, og var jo ved at ryge til Aston Villa. Mm. Det er det. Så det er jo uden tvivl en spiller med kvalitet, og der er masser af år i ham endnu, og vi har ham jo. Så jeg tænker bare, at han i hvert fald skal. Altså spørgsmålet er også, det kommer også an på Sanka, ikke? Fordi kommer man til også at satse på Nelson over Sanka, og Bøjlesen skal blive på den der bak der, eller skal vi så til at spille med tre, alle sådan nogle ting der, ikke? Ja. Jeg synes, den er svær. Ja, den er svær. Fordi han er jo heller ikke, han er jo alt for god til at sidde på bænken. Fuldstændig. Det giver jo ingen mening. Jeg forstår ikke, at han ikke kan bruges. Nej, altså, men den eneste grund til, at han kan bruges, det er, at Sanka skal spille. Bøjlesen gør det absurd godt. Mm. Så der er jo ikke, altså, der er jo ikke plads til ham. Nej, men alligevel, altså tre spillere om to pladser, burde også give noget mere spiltid, end den får. Det er også rigtigt. Men det er også, vi skal også huske, det er en kort periode, det har været, ikke? Jo. Det er jo et par måneder. Jeg håber bare, der er en plan, fordi han skal ikke sidde derude. Nej. Overhovedet ikke. Så er der Jens Dage. Også kontrakt til sommeren 24. Ja. Jeg tror, han er en del af Thors plan. Ja, umiddelbart ja. Det virker til, at det passer ham bedre, når han kan få lov til at ligge i en anden rolle, end hvor de ligger med to spillere på midtbanen. Når de ligger med den der diamant der, med Biel foran, og så med Sikka og Falk også, ikke? Jo. Og han får lov til at ligge der. Det er det. Og bare hygge rundt. Altså, han er jo ikke en af profilerne. Han kommer aldrig i Legends Club, men altså. Han er en tonser på en eller anden måde, ikke? Jo, men det svinger sgu også. Altså, han har et lavt bundniveau. Ja, absurd. Og ikke det højeste topniveau. Men jeg tænker, at han er en fin samspiller. Ja. Altså, Og igen, det er også, at vi har sgu givet mange penge for ham. Ja. Så vi skal heller ikke. Det skal vi lige huske. Det er det. Ja. Og man kan sige, nu har vi hentet PC. Mm. Han er nok også interesseret i, at stadig han bliver hængende. Tror du ikke det? Jo. Altså, må det ikke. Så er der Pep Biel.
som jo har fået en renaissance under Jes Torup. Ja, der er kommet lidt klogere på en eller anden måde. Jeg synes, han ser helt anderledes ud, det man spiller ja, på. Ja, altså. Klart. Han er jo bare, altså, han var jo offensiv midtbane, da vi hentede ham. Mm. Og så synes Ståle, han skal spille højre kant og trække ind og score en masse mål. Trække ind i banen, der er ikke ligesom Skov. Ja. Det kunne han slet ikke finde ud af. Det defensive arbejde, der det kræver at spille under Ståle som kantspiller, det kunne han slet ikke. Nej, det er det. Og så gik tingene jo bare ikke hans vej, og holdet de spillede dårligt. Nu er han kommet ind i en rolle, hvor han rent faktisk tør at have bolden, mm-hmm. og søger bolden hele tiden, og jo, jo. Ligger de rigtige afleveringer og alle de der men ting. Men man kan sige, hele den der snak om at have opfundet ham som midtbanespiller, ja. Som Ståle også i hvert fald når at tage æren lidt for, ikke? Mm. Det kan man diskutere, når han jo også gjorde det før, men ja. Altså, det er i hvert fald tydeligt, det bekommer ham rigtig godt, den der rolle der, ja. Og han ikke ligesom skal løfte det samme. Mm. Stringente arbejde som under Ståle. Han har brug for den der plads og den der ja. Bevægelighed. Ikke? Præcis. Og jeg tror, det kan blive rigtig godt. Men han har også været mega dyr. Selvfølgelig skal han spille, og selvfølgelig skal vi jo også håbe, at vi kan få noget af ham. Ja. Men hvis, altså, jeg vil sige, hvis han gør det, ligesom han har gjort det den sidste lille periode her, hvor han har fået lov til at spille på den der offensive midtbane, hvis han gør det sådan i... Altså, i et halvt år eller et år mere, så kunne han jo også godt være en type, der hurtigt røg væk igen. Ja, ja. Fordi, altså, giv ham, altså, ja, det er lige ved, jeg vil sige, at hvis han gør det lige så godt, som han har gjort i de sidste kampe, det næste halve år, så kan han godt ryge til sommer. Ja, det tror jeg men godt. Man kan sige, han bliver dyr, fordi han har kostet meget. Ja, ja, det er klart. Ja. Det er klart. Ja, okay. Så er der Robert Mudrasia, som har kontraktudløb. Ja, en lang kontrakt. Ja, han har til og med 2024, ja. Så 4 år endnu. Ja. Altså, han har også lige forlænget for ikke så længe siden, jo ikke? Ja, jo, på grund af at Ståle troede så meget på ham, ikke? Ja, jeg tror, han er dead man walking. Altså, ja. Han slår mig slet ikke som en del af Torsplanen, det her projekt her. Nej. Slet ikke. Altså, så har der været en del skade eller muligt andet, men ja, jeg tror slet ikke på det. Det gør vi ikke. Og, altså, men også bare, altså, hvor meget gider han det, for at være ærlig. Han virker ikke super opsat på, altså, at vil gøre alt for at altså, bevise sig selv. Altså, hvad var det, den der kamp, der Europa-kamp der mod, ja, hvem var det, vi røg ud til? Ja, det er det der en eller anden kroatisk hold, vi røg ud til Europa her, ikke? Ja, Rijeka. Ja, Rijeka. Mm. Hvor vi, det er kaos. Vi spiller elendigt i ligaen. Vi er lige røget ud af Europa, og... økonomien kommer til at fuck i FCK nu, og alle sådan nogle ting. Ja. Og ham og Bartolet står og griner lidt og snakker med nogle af de der kroatiske spillere eller et eller andet, ikke? Jo, jo, jo. Altså, hvor meget gider man det så, ikke? Det er det. Ej, det sender et dårligt signal. Ja. Det gør det godt. Ja. Ja. Altså, hvis man kan få ham afsted på nogen måde, om det så kræver, og så koster tab. Ja. Må det ikke, der er en eller anden carte blanche til, det må gøre det. Ja. Efter Ståle, han er smuttet, ikke? Og må så ikke, han kommer et eller andet sted hen, hvor han så også bare gør det sindssygt godt, og det vil være typisk. Men ja. men man kan sige, jeg tror ikke på, vi kan få det forløst der. Nej, det tror jeg da ikke. Det virker ikke sådan. Det. Så er der Mikkel Kaufmann, som også har kontraktudløb til og med 24. Han skal lære at sparke til en bold, umiddelbart. Ja. Jeg kan ret godt lide ham. Altså. Kan du det? Ja, det kan jeg faktisk. Ikke. Umiddelbart særlig stor fan. Nej, jeg kan ret godt lide, men jeg håber, altså, da vi hentede ham også, jeg håber bare, at det der kunne blive til noget. Ja. Det virker bare, som om der er lang vej. Ja, det gør det nok godt. Altså, seriøst, han skulle have taget... Ja, OB er selvfølgelig også en af de forholdsvis store, ikke? Men det, jamen, det er jo det, fordi det var meningen, han skulle have haft et halvt år mere, inden vi hentede ham. Men, det er rigtigt, ja. Men så hentede vi ham. Det er fremskyldt, men han skulle næsten have haft et halvt eller helt år mere. Ja, præcis. Det, jeg har det sådan lidt... problemet er... Hvis jeg vil gerne lege ham ud, især nu hvor Vind også kommer tilbage, og så spiller Fischer, der rammer os lidt på toppen, og alle sådan nogle ting, og Højlund kommer ind og sådan noget. Ja. Jeg vil, og Vildtjek selvfølgelig også. Jeg vil gerne lege ham ud, men igen, han kom jo fra AB, og hvis vi skal udleje ham til Danmark, hvor stor en konkurrent vil vi så lege ham til? Så skulle han lejes til AB. Det er lidt det. Altså, så skal han tilbage til AB. Ja. Og så ved jeg ikke, om det skal være ligesom, da Holse kom til Esbjerg, så må han ikke spille mod os eller et eller andet. Jamen, det var sådan en gentleman. Ja, præcis. Ja. Men det er bare, han har bare brug for at komme et sted hen, hvor det er, han er... Altså, umiddelbart, det er sådan, jeg ser det, at han skal et sted hen, hvor han kan få noget selvtid og banke kasser ind og bare gøre det godt, ikke? Jo. Og der er problemet jo, at han også kom for så stor en klub, at han jo ikke kan sendes til en første divisionsklub eller til Hamkam i Norge. Nej, eller, det er det ikke. Altså. Nej, det er en for stor til, hvad det er. Ja. Det er sgu svært. Altså,
Jeg vil bare så meget ønske, at han bare kunne score mål. Ja, altså. Men altså, jeg tror, han bliver. Ja. Det tror jeg, han gør. Det tror jeg også. Han men får noget tid nu. Jeg håber, at der kommer en eller anden lejeløsning. Det vil jeg sgu håbe. Ja, det er bare svært. Bare et halvt år. Jamen, det er det. Og han er flyttet til København, og så skal han til at flytte igen, og det er så besværligt og sådan noget. Ja. Så... Jamen, ellers så skal det være en løsning, hvor han lige får et par timer ekstra på tieren hver dag, hvor han kan stå og sparke lidt på mål og lære at score mål. Ja, ja. Altså, det kan jo nok godt få, men ja. om det er rigtigt, det ved jeg simpelthen ikke. Nej. Nej. Det bliver spændende at se. Så har vi jo forlænget med Rasmus Falk. Det er dejligt. Ah, det er crazy, vi kunne komme til det. Ja, det var da også noget af... Altså, så er der kommet et eller andet godt ud af William Kvist. Ja, det er godt lavet. Det er godt lavet, må jeg sige. Han har en kontrakt helt til sommeren 25. Ja, det er vanvittigt. Det er sindssygt nok. Altså, og han kommer nok også til at slutte karrieren i FCK med den kontrakt. Jamen åbenbart. Altså, ja. Det er jo ikke mere end et halvt år siden, hvor han sad og sagde, at jamen, det er til sommer, jeg skal afsted. Det er min og Ståles plan, og måske er det også derfor, at det var deres plan, at han så bliver. Fordi at nu er der kommet en ny træner med nye idéer. Ja. Og der er Falk jo så nok 100% en af lederne på det hold, og de bærende kraft. Jeg elsker ham. Han er... Jeg elsker ham også, ja. Og altså, det virker som om, at ham og Bøjlesen og, hvad hedder det, og Ankersen, de har en eller anden lille... Ja, præcis, hvor de hygger sig, og de har det godt sammen, og ja. Ved du hvad? Ja, det er fedt nok. Lad ham da bare afslutte her, og så bare altså, blive en klublegende, ikke? Jo, altså, jeg håber personligt på, at han når at tage klubrekorden for flest spillede kampe. Det kunne være det sejt. Det er det. Der er stadig lang vej op, men han har også mange år til det. Ja. 9,5 år til. Ja, ja. Masser af tid. Ja, det er det. Og så er der selvfølgelig til sidst Jonas Vind, som også har kontakt udløbet den til sommeren 25. Ja, ja. Der er også igen lang tid til. Ja, man kan sige, der er den her snak omkring Per Vind, og han fungerer lidt som, som agent, og må han det, og de skal hyre en agent og sådan noget. Altså, jeg tænker, at der sker noget med et par år. Jamen, det er jo, ja, det er det. Altså lige så snart, at han begynder at banke kasser ind igen, og gøre det på samlebånd. Og, ja. Og når corona ligesom er ved at være lidt normalt igen, og sådan noget, ikke? Så kommer han da helt sikkert til at koste en hel masse penge. Altså, ja. Jeg tænker, at det bliver enten til sommer, eller sommeren efter. Jeg tror, han skifter midt i... Nej, det kunne jeg ikke forestille mig. Alt afhængig af, om vi næste år kommer i Europa. Lad os da håbe det. Fordi jeg vil da sige, hvis vi næste år kommer i, ja, lad os da håbe Champions League, men hvis vi kommer i Europa League, og han også bare gør det super godt der, så vil kunne det jo også bare være typisk, at han lige røg. Jo, præcis. Men han skal jo også ud og prøve sig af. Ja, altså, det ved vi jo. Altså, det er meget ligesom Cornelius, ikke? Han skulle også ud, og det vidste vi bare. Altså, så vi må nyde dem så længe, vi har ham. Altså. Det gode er jo så, at han her vælger at blive. Ja. Jeg tror, han tager nogle gode valg, Jonas Vind. Han virker som en fornuftig gut. Ja, det er det. Yes, men det var simpelthen alle hos dig. Så lige hurtigt her til sidst, så har vi også talt om, at vi lige hurtigt kan nævne, hvad vi synes, at der eventuelt kunne hentes ind her i januar-transferen. Ja. Og altså, hvad tænker du umiddelbart? Jeg tænker da, at vi skal have en centerback ind, eller to. Okay. Nej, det er klart, at nu sviger de her rygter om Jakob Brun Larsen, ikke? Ja. Og det kunne da godt komme til at ske. Jeg tænker også, at det er der, vi egentlig skal forstærke os. Yeah. Torp har manglet noget offensivt, og har nogle gange kommet nogle lidt specielt bud på det. Ja. Så det tænker jeg, at det er der, vi skal forstærke os. Ja, jeg tænker heller ikke. Det er jo, vi har en forholdsvis bred trup, og når alt kommer til alt, og alle, altså de fleste spillere er kvit for corona og alle de der ting, så har vi jo et stort, stærkt, bredt trup. Ja. Jakob Brun Larsen. Jeg er jo ikke så vild med den aftale i forhold til, hvis det er, vi ikke kan hente ham permanent efter. Nej. Jeg kan godt se, at han kan komme ind og bidrage med et eller andet, men der er også bare noget med noget tilvænningstid, og det er alligevel... Altså... Men vi er også vant til Ståle. Under Ståle tager det mega lang tid at komme ind. Ja, det er også rigtigt. Thor har i hvert fald vist, at han godt kan få spillere til at falde ind i hans system rimelig hurtigt i Midtjylland. Ja, det er rigtigt. Jeg kunne sagtens, altså jeg håber også, at man kan gøre det permanent, det er klart, men jeg kunne sagtens til, at han kom ind og bare brændte igennem. Det vil blive nok for et halvt år til at starte. Ja. Men jeg har det sådan, altså hvor dyr kan han være? Der var, han blev købt til Hoffenheim for 100 millioner. Ståle sagde her, da de første rygter begyndte at komme, fordi han sad i parken og sådan noget, at jamen, det kunne de ikke, fordi han kostede 75 millioner. Altså, kunne man ikke bare prøve at få den
Altså langt ned, fordi vi køber jo stadig sådan en type som BL for mange penge. Ja. Så vi, altså, og hvis vi kan hente... Altså lad os bare sige, at vi får ham ned på 50 millioner. Det vil være absurd mange penge at hente ham for. Men hvis vi kan lige få en lejeaftale, se ham an i det halve år, og så kan vi hente ham for 50 millioner. Det vil være dyrt og sådan noget. Men vi ved også, at vi skal af med Jonas Vind på et tidspunkt, og BL bliver forhåbentlig rigtig god, og måske Fischer også bliver dyr, og Victor Nielsen bliver dyr. Vi har masser. Ja, jeg selv samler. Ja, ja, man kan sige, desværre er jo netop, om man har råd til det. Fordi det er en periode, hvor man økonomisk er hårdt ramt. Ja, klart. Så det bliver sådan ligesom jokeren i det, om det overhovedet er muligt. Altså jeg vil sige, alene ved at det er på tale, og er mulighed, det er sgu meget godt lavet. Ja, det er det, klart. Ja, ellers tænker jeg ikke, der er så meget andet, vi mangler. Måske et eller andet form for noget målmand, vi skal begynde at se lidt på. Altså ikke, at vi skal have en her nu. Nej, men, nej. Men bare, vi måske skal begynde at kigge lidt efter, er der et eller andet ungt, et eller andet sted, vi lige kan bare lige scout lidt på, så det er. Fordi hvis, altså nu sidder vi og ser, at Andersen stopper til sommer, vi vil gerne have... Altså det skal vi helt sikkert, at Grydebus skal videre. Ja. Og man kunne sagtens køre med Jonsson og Andersen i et halvt års tid. Ikke? Specielt også nu, hvor vi heller ikke er i pokalen længere. Men det er klart, det skal der være en løsning på. Klart. Ja. Jeg ved, der er blevet hentet en eller anden, er det en finde eller et eller andet til U19 eller et eller andet. Men ja, hvad ved jeg. Ja. Og så bare lige hurtigt. Videoen er meget lang, det beklager vi. Men nu kommer PC. Lad os nu se, om vi ikke kan få Kasper Højer til sommer. Ja, okay, vil vi gerne. Ja. Hold nu op, mand. Nej, men det er også bare, altså jeg ved godt, at det er jo heller ikke, fordi han er absurd ung, eller noget, vel? Men han er bare, han er så stabil, og han er jo, der er jo store klubber, der gerne vil have ham, forholdsvis store klubber. Men PC, lok ham til. Vi har Bengtsson, vi har, hvad hedder det, Oviedo, vi har Bøjlesen, men han spiller jo en eller anden grund centerback. Det vil bare være sådan en rar position, fordi jeg har det sådan lidt, når den der venstre bak, den bliver bare så sådan, lidt kedelig. Men ja. Ja, det forlyder jo, at han gerne vil tage den. Ja. Så det går godt. Ja, jeg skulle ikke, det er rigtigt. Men lad os nu se, vi har PC. Vi har PC. Det er det. Godt nok. Ja. Yes, men det var simpelthen alt for den video her, venner. Ja. Tak fordi I så med. Det blev en lille smule langt, men der var så også mange spillere, vi skulle igennem. Ja. Skriv, hvad I tænker. Ja, og så altså, er I enige overhovedet? Ja. Eller er noget andet, I tænker? Det her er jo kun vores mening, så bland jer rigtig gerne i debatten. Ja, præcis. Vi er fans ligesom I er, så vi optager det bare. Præcis. Så fortæl os da, hvad I synes. Det kunne altid være lækkert. Det er det. Ja. Godt. Vi ses. Hej.